I dag er det anden klasses tur til at skal synge en sang for jer. Og jeg må sige, at vi har glædet os, og vi har øvet os, og vi er helt parate. Den sang, som vi skal synge, den handler faktisk om noget af det, som er aller vigtigst her i livet. Både for voksne og for børn. Sangen den handler om, hvor godt det er, at man kan gøre nogle ting selv. Men den handler faktisk lige så meget om, hvor rart og godt det er, at man kan gøre noget sammen med andre og dele de ting, som man nu har. Den handler om venskab. Og vi gik lidt i tænkeboks og snakkede om, hvad betyder venskab egentlig for os nede i vores klasse. Og vi kom frem til 4 udtalelser, som vi rigtig gerne vil dele med jer her lige om lidt. Nu skal anden klasse have lov at gå op. Ja, så er vi andre lige helt stille, så den kan snart klar. Når jeg tænker venskab, tænker jeg på ærlighed. Når jeg tænker venskab, tænker jeg på at hygge. Når jeg tænker venskab, tænker jeg på at lege sammen. Når jeg tænker venskab, tænker jeg på at